tror, det er pjuske. Gør den det nu? Ja, den sidder og vasker sig om næsen. Og så sidder de bare alle sammen og klør sig. Og så den, der ligger midt oven i det hele. Ja. Klub. Og så faldt de alle sammen til ro, typisk. Nej, det kan man måske slet ikke. Men så hej det fra jer. Hej mor. Vil lige sige mor? Hej mor. Hej, ligger du der? Ligger du der, hva'? Hej. Kan vi lige se her, lille Mikkel. Hej Mikkel. Hej Mikkel. Kan vi se dit jagthundehoved? Må vi se dit jagthundehoved? Du er en farlig wuffi. Du er en farlig wuffi. Ja. Så dygtig er du. Så dygtig er du. Skal du ned igen? Pup. Dygtig. Så faldt de bare totalt til ro. Nå, jeg tænker, du spjætter. Tænker, du spjætter? Ja. De der små. Også det lille hop. Mhm. Ja. De der små umotiverede bevægelser sådan vælter rundt. Det ligger bare med tæerne i vejret den der. Jeg ved ikke engang, hvor dens hoved er henne. Det var dygtigt. Så faldt de alle sammen i søvn, eller hvad? Og så forsvandt tæerne. Så ligger de. Hej Mikkel. Der var du. Fin lille musen. Jamen, du er sådan en dygtig musemor. Hej, de Freja. Ja, du er sådan en dygtig musemor. Og hvad laver du? Du spiser ostemad. Spiser ostemad. Du er en dygtig hjælpemor. Ja, det er du. Tante Mini. Tante Mini. Dødsdrift. Men er det dig fedt og fedt? Jeg tror, det er pjuske. Er det pjuske? Jeg er ikke til at se forskel på jer. Halløj. Halløj. Så skal der lige væskes. Hej, de Freja. Er der slet ikke nogen henne? Jo, der er lige Motley. Hej Motley. Hej Motley-musen. Lugter det godt?
Ja, dufter. Dufter museunger, gør jeg. Dufter dejlige små museunger. Hvad fik du der? Hvad fik du der? Hvad fik du? Hvad fik han? Cornflakes. Cornflakes. Men jeg har ikke spist. Jo, jeg tror, han bare er mere interesseret i kameraet. Vi har ikke glimmer hernede, Rotte. Det er konfetti fra nytår. Jeg tænkte, det var nogle store stykker, så... Har de fred? Lige se, om du passer ordentligt på ungerne. Og slap af, Mini. Se, nu gemmer hun dem. Hun begynder lige at pakke noget papir hen over dem. Ja. Er det dig, mor? Er det dig, mor? Hun tager alle papirstykkerne. Held og lykke med at gemme 10 unger under den der papirlag. Som Åh, du er dygtig, Mini. Jeg er så modig. Og se, så slås. Det så som om de slås. Det var... Ja, hvem er det? Var det lige jumping jack? Ligner en kænguru, som de sidder der med bagbenene. ja. Nå, hører de lige de fede bump. Hvem kan det være? Var det store, fede Gustav? Det tror jeg da nok lige, det var. Det tror jeg da nok lige, det var. Det var da vist nok lige Gustav. Fede Gustav. Nå, fik du ikke nogen? Fik du ikke nogen? Stakkels Gustav. Stakkels Gustav. Jamen, jeg har ikke noget. Jeg har ikke noget. Og den store rotte skal have en stor en. Du følte dig sikkert grov snydt. Store, fede rottedyr. Hvem sagde stor rotte? Jeg har ikke noget, Morley. Jeg har ikke noget. Skallepjer. Det er ordne børn igen. Hey, du må ikke tage min arm. Mit ærme. Jeg måtte lige sige. Jeg får ikke mere opmærksomhed. Giv mig dit ærme. Ej, Peter lige opført. Hvor er... Der var du. Der var du jo. Vores smukke lille albino. Semi-albino. Amel. Var det det, vi blev enige om, du var? Hov. Gustav. Du kan sige, du kan ikke komme op med to, mand. Jeg har brugt 2 hænder på at holde ham. Store mus. Hej, Motley. Gustav. Store mus. Miss, mangler du lige lidt opmærksomhed? Hallo, det er mine unger, der er de sødeste. Kig herover. Ui, sød. Du er så sød. Yeah. Der, så kan man lige se hendes øjne. Lille guldlok. Ja, vi kigger. Hun kunne lugte. Motley sikkert. Ja, når en fed rotte prøver at kravle ind igennem en lille halsåbning. Han kommer op, så lukker vi lige ham ind. Hej, Heidi Frey. Hej. Din biceps opfører sig virkelig underligt. Prøv lige at se, man. Jeg kan bare få musklerne til at danse. Hej, Freja. Hej, Minnie. Hej, Freja. Og du mangler tydeligvis også at få lidt opmærksomhed, eller hvad? Kig på mig. Jeg er en bedårende hamster. Du er en snot dum hamster, hvis vi skal være helt ærlige. Du er meget sød at se på. Det gør dig bare ikke mindre intelligent. Eller mere intelligent. Mindre kan du umuligt blive, så stopper du med at trække vejret. Jeg ligger de der spjætter. Ja. Lige et sidste rottebillede. Kusse. Hej, Kusse.